på sangene. Danonino, god smag og gode næringsstoffer. Falk Lauridsen præsenterer Ferieliv. Altså, jeg synes, at det bedste ved at være på ferie, Oh, skal jeg samle den op? Ja. Så får man en masse sjove oplevelser sammen med børnene, ikke? Så synes jeg, at værste op Alting bliver sjovere, når du sammen med dem. For eksempel i Bulgarien fra 1998. Falk Lauridsen samler dem, du holder af. Hej. Du ved ikke, men der er en, der er særlig også. Lad os sige, at det her det er din dagligdags forretning. Altså, budgetkonto, kassekredit og så videre. Det her det er din realkreditlån. Det her det er din investering. Og det her Skal du snart i seng? hvis du nu lader være med at betragte dem enkeltvis, Skal du snart i seng? som et samlet hele, så tænker du ligesom os. Og det er der nogle økonomiske fordele ved, som vi meget gerne vil fortælle mere om. Skal du snart i seng?